Her er jeg med. Så til se. Her er jeg med. Nej, Miguel. Mac. Miguel. Jeg kan ikke helt huske hans navn. Og her har vi pigen. Pigen med pisen med ekstra lort nummer. Hvad synes I om jeres nye video? Hvad synes I? Godt. Er det godt? Ja. Hvorfor ligger I og bagboller alt muligt? Det gør vi ikke, vi slår. Det er virkelig dårligt til. Nå, men skal vi gøre det nu? Ja, gør det. Og du. Og nu kommer vi. Nu brækker jeg din arm. Hvordan går det dernede?